skal jeg bare blive lille tid? I hvad skal vi tage? Ja, men det er vi tage. Hallo? Ja, ja. Er det film? Jeg kan bare huske. Jo, jeg er film med. Martin, jeg ved. Det er film. Det er noget med. Hvor er det sige noget flot? Jo, pappa, det bliver 3G også. Du, du skal se det på YouTube. YouTube? Men det er YouTube. Ja, ja, ja. Didas! Nej! Ej, lille lav. For hvad? Jeg synes... Personligt, at Roberto, han er meget... Hvad laver du, Dennis? Nu holder du kæft. Hvad? Jeg synes jo personligt, at Robert er... Er værdig smuk. Han er virkelig smuk. Hvad, mig? Ja. Jeg tror faktisk, det er... Mig, tak. Jeg er bøsseseksuel. Du er homoseksuel? Hvad? Jeg kan godt lide ordentlig penge, men... Ej. Du kan lide... Alt penge. Alle penge. Alle penge. Alle penge. Og så alles ring. Min telefon ringer. Okay. Mads. Du sender lige min messenger til dig. Ja. Jeg er i Viborg på Safran. Okay. Ja, ja, ja. Vi har været til... Det er okay. Hvad er vi har været til? Vi har været til sådan noget... Jo, vi har været til café på VRG. Lover. Mig og Tasse. Og nu er vi til Rune på Safran. Jeg skal sende det til dig. Det er fyldt med hippier. Og du skal se på YouTube. Men jeg skal hjem her om snart, fordi jeg skal op på arbejde. Det er YouTube. Hvad med dig? Hey, I can speak with Danish now. Hey, hey, you too. Now, it's morning. I'm going to go there. Okay. Everybody's in the same room. It's free bar. Jeg forstår det ikke, kan jeg finde det? Hvor kan jeg... Hvad siger du? Hvem er det? Det er mig. Line Piggen. Line Piggen. Det er min hotmail. Ja. Hej. Ja. Hey.